pusten. Og få skyllet halsen, for man er sat med at tage lidt tyktarmen efter sådan noget. Ja. Og jeg kunne da faktisk også lige måske få øje på, hvornår vi skal have fra på den der busstrøm. For helvede, du ved du, hvornår vi skal dø? Skal vi tjekke busplanen, ikke? Kom nu med det der. Ja. Det var du op. Hvordan vil du det fra? Ser du, jeg var lykkelig, så kom jeg op til trappen til himlens port. Så stod Sankt Peter der, så sagde han til mig, goddag. Goddag. Nu skal du op ad trappen, det er vel, så jeg er klar. Så gav jeg mig en stykke kridt, så sagde han til mig, du skal slå en streg for hver en bajer, du har drukket i dit liv. Her fik jeg travlt. Men jeg måtte jo i gang, Så jeg slugte en streg, og jeg slugte en streg, og det blev ved med alt det. Og så var noget halvvejs, så mødte jeg dig. Jeg var helvede, din idiot, selvfølgelig var du da død. Du var da oppe på vej ned efter mere kridt. Man kan fandme godt mærke, det er bølgeland, det her med de bustider. Ja, men slap nu bare lige her, for det giver så god tid til at tage en enkelt lige på bænken. Så kan vi lige tage en over bro, og så kan vi lige fylde på sig ved naturen, og vi er oppe i købmanden. Ja, det var fandme en god idé. Det var nu faktisk en rigtig god idé med de busture her. Ja, for børn, da! Så kan vi nemlig rigtig komme ud og se noget af Danmark! Skøle og kællinger. Men det er sgu op af chance, du. Det er løgn. I nedlægger sgu ruterne til Bølland, når du. Hvordan helvede skal vi så komme rundt, mand? Prøv lige at tænke fri til mig, der gør bedst på det, der sprejer. Så tror jeg, vi bliver nødt til at nøjes med Rottenhul. Kør bil. Det giver jeg sgu heller ikke. Men i benzinprisen nu med, så er der sgu da råd til at fejle, og du. Jeg kan også se, at jeg er begyndt at støve. Jeg må fandme være på det der tørre ud af her på benene. Hvordan ser det ud med jeres? Skal vi gå op og se den gang på herlighed derovre? Det kan vi sætte nemt godt, så. Hvad lidt om mor? Skal vi have en nærmest i aften, eller skal vi nøjes på toilettet? Helvede, mand, var du da bare pervers, altså. Lille krog, ved du hvad, jeg er faktisk rigtig glad.
glade. Og det kan du fandme godt holde op med at være, for der er sgu da lukket, mand. Det har vi fandme sgu da ikke sagt noget om, man går der desværre i byen. For helvede, det er bare et lort, mand. Den der bænk, den lægger op tårn, så den kan jeg lige tage. Ja, der er lidt mere guld i brugt, og det er skønt med tårner. Nej,